også noget, vi vil sige, men vi var jo lidt sløve i optrækket, så mor satte sig hurtigt på talen, og farmor og farfar på sangen, så vi har jo gået lidt og spekuleret over, hvad vi skulle. Så blev vi enige om, at hvis nu vi skrev en sang, og så vi selv sang den, inden jublen nu bliver alt for stor, så kom vi cirka en uge ind i projektet, hvorefter vi måtte erkende, at der er jo nogen af os, der kunne synge, i særdeleshed ikke erfaren. Og det der med at rime og passe til noget melodi, det gik heller ikke skide godt, så får vi jo på bar bund igen. Så siger Peter Koch, far, vi laver sgu da et rap. Det behøver ikke at rime, og man behøver ikke at kunne synge. Man kan bare se på Nick og Jay. Så det har vi faktisk valgt at gøre. Er du klar, Peter Koch? Vi skal have drikkevarer med deroppe, fordi vi er nødt til at lige kan skylle halsen efter behov. Ja, hvis jeg svører halsen, så kan I ikke se. Nej, det er ikke så meget. Og det er godt, det er.